Tillykke Kasper, du har lige gennemført Hellrun 2013. Tak, tusind tak. Hvordan var det at være med? Det var super fedt, super fedt. Jeg var med sidste år, og de har virkelig lagt sig i selen for at give den en ekstra tand i år. Det var lige skruet 25% mere op. Det har været mega fedt. Super, super sammenhold her. Det er, hvad er det, dit andet år i år? Det andet år, ja. Stiller du op næste år? Det er jo super. Sådan. Tillykke med det. Tak. Tillykke, Thomas. Du har lige gennemført Hellrun 2013. Tredje år, mand. Sådan. Hvordan, hvis du skal beskrive Hellrun for folk, der ikke har været her, hvordan vil du så beskrive det? Fed oplevelse, grænserykkende oplevelse. Noget, hvor det hele det bliver sat i spil. Det er super, super altid. Der er rigtig meget med det mentale også. Det er noget, man skal komme og være super fedt, og så skal hovedet være på plads. Klar til det. Det er det vigtigste. Hvad er forskellen på Hellrun og andre multisportløb eller adventure race? Det, der er super fedt her, det er, at det, som jeg synes er ekstra fedt, det er, at vi faktisk giver den høj intensitet inde på konkurrencerne. Der er de her 24 konkurrencer, hver gang det går man ind og giver den næsten 100% giver den gas. Så der er lige her små konkurrencer, så har man lige kort tid til at blive klar til den næste hele tiden. Så det er ikke det der maraton-tempo, der er, som man ser på nogle adventure race i hvert fald, efter min mening. Og så er der også hele det her mentale aspekt med nogle udfordringer med, som sætter det sådan lidt mere på kanten. Fedt. Fedt. Tillykke med det. Tak for det. Deltager du næste år? Ja, det gør jeg. Fuck, man. Det skal ikke gøre mig lige nu, men ja, det gør jeg. Vi ses. Christoffer, hvordan har du forberedt dig til løbet? Jeg har trænet meget vægtløftning tidligere og sådan noget, men det har jeg lagt lidt på hylden. Og så har jeg forbedret min løbeform. Og så har jeg også skåret ned på muskelmasse, så jeg er blevet lettere og kørt mere udholdenhed og crossfit-lignende træning. Så 2 år i streg. Se vi det næste år? Ja, det gør jeg helt sikkert. Vi er endnu bedre, endnu bedre. Fedt. Du har lige gennemført Hellrun 2013. Hvis du skal fortælle folk, som ikke har været med her om Hellrun, hvordan vil du så beskrive det? Gør det for helvede. Deltag. Skru hovedet af. Giv den max gas hele tiden. Vær klar til alt. Uventede ting. Ind fra siden, hele tiden. Fyr den af i hver eneste workout, så vinder man det pis. Hvordan har du forberedt dig her til? Det vil jeg ikke udtale mig om. Ej, jeg holdt vejret lidt, da jeg kørte i bil hertil. Det er den træning, jeg har fået. Det er hånd. Super, tak for det. Tak. Hellrun er sponsoreret af Nilfisk Alto, Wiley X og Soldaternyt. På Facebook og vores webside kan du se interviews og flere videoer.